Så kan vi sige, at den næste gæst på scenen er medlem af Legends Club og en mand med et kæmpe FCK-hjerte. Manden har spillet 255 kampe, vundet 4 DM-titler samt en pokaltitel og tilmed repræsenteret både KB og B 1903. Giv en kæmpe hånd til Christian Lønstrup! Tak for det. Det var jo flotte meritter, men Christian, vi starter lige med en quiz. Det var mange kampe, du havde spillet, men hvor mange mål lavede du i de kampe? Det var 3-24, tror jeg. Hvad siger I andre derude? Jeg tror, det var start 20'erne. 22 er det rigtige, så det var tæt på. Når man er medlem af Legends Club, så siger det sig selv, så er det fordi, man har udrettet noget stort. Det er ikke nogen hemmelighed, at jeg til daglig arbejder sammen med Christian op i Hillerød Fodbold. Og det er ikke særlig længe siden, at Hillerød faktisk mødte FC København. Jeg møder altid ind i god tid for at lave mine ting. Og da jeg kommer derind, så står Christian der allerede, og jeg tænker, det var fandme tidligt. Og så siger jeg til Christian, hvorfor er du her allerede? Og så siger han, jeg har været her i timer. Jeg var simpelthen nødt til at indsnuse den duft af KB og FC København. Bare for at fortælle, hvad det er for en mand, vi har siddende heroppe. Og hvor meget hjerte, der er for FC København. Så giv lige det en hånd, for det er sgu ret særligt. Men Christian, du er jo, nu snakker man så meget om ægte og ikke ægte, men du er jo virkelig ægte, for du har spillet i B903, du har spillet KB, og du har spillet i FC København. Hvad har de to moderklubber og FC København betydet i dit liv? Jamen altså, det var hele fundamentet, dengang jeg startede. Og jeg spillede i KB og vandt yndling DM, hvor jeg spillede sammen med de to små rødhårede, Michael og Martin og Nicolai Wael og Benny Gant. Og så var jeg en tur forbi på noget 3, både før og efter, og så jeg lærte det hele fra bunden, kan man sige. Så jeg er jo sådan lidt indbegrebet af det hele, og har taget noget med fra begge klubber. Så jeg har jo oplevet en masse ting. Nu er jeg jo gammel fodboldspiller, så jeg kan altid huske det hele. Men der er mange minder, og da jeg møder dig den dag ude på KB, der havde jeg været derude 2-3 timer før. Jeg nåede også at få en parkeringsbøde i øvrigt. Så jeg gik rundt og bare kiggede og rørte ved ting og kiggede på væggene og var over og se på tennisafdelingen også. Og der er selvfølgelig sket nogle ting, men sådan grundrammerne omkring det lignede meget sig selv. Så det var, jeg blev meget varm indvendig at gå rundt og se det hele. Nu er der jo meget tale om FC Københavns talent der i øjeblikket. Hvordan var det at være et talent dengang i både KB og B903? Jamen, det var nyt, og jeg tror, det er svært i dag at rykke op på et seniorhold, specielt inde i de store klubber. Men dengang havde vi jo et par gyldne overgange, altså med mig og Diego Thur og Lars Høj og de rødhårede. Vi var jo en 5-6 spillere, der kom op og blev etableret ret hurtigt på førsteholdet. Men vi var også omgivet af gamle, dygtige spillere, Pierre Larsen, Palle Petersen, Ivan Nielsen, alle de der gamle, Michael Manike. Så lærte os det lidt på den hårde måde. Altså, jeg vaskede støvler for dem og sådan nogle ting. og sådan var det. Men det var spændende at opleve, og det hele var jo så nyt. Og vi var ikke rigtig presset i forhold til forventninger, fordi vi startede op i FCK og kunne gå ret hurtigt godt mærke, at vi havde ret godt niveau, og det hele var så nyt. Og så vinder man guld, og i dag er der jo kæmpe forventninger. Og det var der ikke i starten. Det var, vi skulle lige se, hvad det var for en størrelse. Så presset er større i dag, end det var dengang, er mit indtryk. Hvis du skulle tage nogle særlige minder med fra din tid i FC København, er der så 1, 2, 3 forskellige episoder, der har klistret sig nærmere hjertet end andre? Ej, det er et svært spørgsmål. Jeg har jo spillet så mange kampe. Jeg har været der så mange år. Jeg har oplevet så mange spillere komme og gå. Altså guldmedaljerne. Jeg mener, jeg vandt 4. Jeg mener også, at jeg var tæt på at vinde 2 yderligere, som vi tabte på sidste dagen. Så
Så altså, det er svært at hive nogle exceptionelle ting ud, som står klarere end i forhold til andre ting, men at være en del af topfodbold i Danmark fra starten af, og ligesom tegne fundamentet, og nu være en del af Legends og se, hvordan det er gået, det er sådan et helhedsbillede. Hvis jeg skal begynde at pille nogle ting ud, det er svært. Altså, det er fint, så hjælper jeg dig i stedet for. Fordi vi havde jo lige to unge fyre heroppe, Pelle Peter og Niels Brink her, Brandt her, og hvad hedder det, de talte meget om den der Lazio-kamp. Ja. Og Heine Fernandes, er det en kamp, der sidder i dig? Jamen, han scorede jo, ja. Og han havde det der bånd om hovedet. Og jeg mener, at der blev begået straffe på mig af Pancaro, som jeg øvrigt spillede sammen med i Cagliari, som også var røg til Lazio, tror jeg. Så det var to spændende kampe. Altså, hjemmebane var vi med, og på udebane var vi lidt udfordret i forhold til omgivelserne, men det var spændende at møde nogle af de bedste hold i Europa, så det var en stor oplevelse. En anden oplevelse, vi også ved, du har haft med FC København, som er nok en af de kampe, jeg tror, nu er det jo, uden at fornærme nogen, et relativt modent publikum, vi har her. Zuma Saxespark. Jeg kan huske, at jeg har set det, ja, ligesom I andre har, utrolig mange gange. Hvad fanden laver du? Du ligger på knæ lige pludselig, hvor de andre løber og jubler sammen med Zuma, så ligger du på knæ inde i strafsparksfeltet. Hvad skete der? Jamen, jeg har altid fået at vide, at min kone, ekskone og mine børn er dårlige til at juble, når jeg scorer, når jeg bliver glad. Jeg har lidt svært ved at håndtere det der med, at den der eufori, man får i kroppen, så jeg laver nogle mærkelige ting. Men det var surrealistisk at stå på banen i så vigtig en fodboldkamp, på så godt et hold mod så god en modstander, og så se Zuma lave det, han gjorde. Og jeg tror nok, vi alle sammen havde en fornemmelse af, at vi skrev os ind i historiebøgerne på det tidspunkt, fordi det var sindssygt. Og jeg havde et tæt forhold til Zuma faktisk. Jeg tog mig meget af ham, fordi jeg var anfører og viceanfører, og han kom fra Afrika, og havde lidt svært med autoriteter og møde til tiden og sådan nogle ting. Så jeg havde et rigtig nært forhold til ham, og han var heller ikke så træningsparat. Han var et kæmpe talent, men han spillede meget på sit instinkt, og det var fantastisk at se en spiller, som havde en sådan lidt, ikke en ligeglad tilgang til tingene, men altså, der skulle meget til at få ham til at blive rigtig, rigtig glad, og der kunne jeg godt mærke, at der røg han ud et sted, han ikke havde været før. Så en fantastisk oplevelse. Jeg får helt gåsehud af, når jeg sidder og snakker om det. Er der andre, der lige får gåsehud, når I tænker tilbage på det saksesparksmål der umiddelbart? Ja. Ikke total breaking, men Jens Dage bliver i FC København. Den er lukket. Christian, nu har vi jo for nylig været til julefrokost sammen, og der fortalte du mig jo en yderst interessant historie. Er der nogen af jer, der kan huske Erik Mykland? Ja. Og hvad var det nu med Erik Mykland og så den der meget træningsparate ting? Jamen, jeg skal jo passe på, at jeg ikke sidder her og udleverer mine gamle holdkammerater, men Erik var en meget kompleks person og var meget op og ned. Og havde også lidt sin sorte huller, han røg ind i nogle gange. Og igen, jeg var en af de ansvarlige på holdet, så jeg skulle også tage mig af ham. Og jeg oplevede mange soveting med ham. Han kunne godt lide at gå i byen, og det fandt aviserne ud af undervejs. Jeg havde sådan en aftale med ham, at hvis han havde været ude lidt for længe, så kunne han altid ringe til mig, og så kom jeg og hentede ham. Og så købte jeg typisk en kokjo og to hapstork, så han lige fik lidt mad i maven. Og så tog vi ud og trænede lørdag formiddag. Og så havde jeg havde sådan en soltag, jeg havde sådan en Honda Civic. Og så stod han på vej inden fra, jeg hentede ham nogle gange inde ved Istedgade, hvor han, du ved, holdt til og sad på nogle bar og sådan noget og hyggede sig. Og så stillede han sig op i det her soltag, og han lignede jo Jesus. Og så stod han med armene sådan her, mens jeg kørte, og der tænkte jeg, okay, hvad sker der her? Og så spillede vi dagen efter, og så var han banens bedste. Så altså, det var vildt, og der er sket mange andre ting. Jeg har også engang stået med ham
Erik kom altid for sent, og Erik havde en hobby, det var fodbold. Resten, det kunne han ikke rigtig kontrollere. Og på et fodboldhold, der har man jo nogle regler, og man skal betale en bøde, hvis man kommer for sent. Og så skulle vi betale sådan hver kvartal, og jeg var lidt ansvarlig for den her bødekasse. Normalt så skulle man betale 600-700 kroner. Erik lå typisk på en 17-18.000 per kvartal. Han kom altid for sent, og man kunne ikke skælde ham ud, fordi han var jo en stor undskyldning. Og så skulle han jo betale, og han mistede altid, når han var i byen, så mistede han altid sin mobil og sin tegnbog, altså hans penge og lighter og smøg, og hvis han skulle ryge og sådan nogle ting. Fordi han sad ved et bord, og så skulle han på toilettet, og alle kendte jo Erik Mykland, altså man er ikke i tvivl om, når man møder ham. Og så lod han tingene være på bordet, og så gik han væk, og så kom han tilbage halvanden time efter, fordi han havde snakket med så mange mennesker, og så var det jo stjålet alle de her ting. Så jeg skulle ud og købe nye telefoner til ham. Men i øvrigt, så skulle han betale den her bøde, og det var ikke noget problem for Erik. Men han havde ikke noget hævekort, så ligesom man tager sin søn til banken og får et eller andet Spanor-kort eller sådan noget, så går jeg i Nordea med Erik, og mellem to træningspas, og det synes jeg skulle være lidt underligt. Så vi går ind i den her bank her, og Erik er jo meget mindre end mig, så jeg lignede jo at komme med min søn. Og så bliver vi så kaldt op til skranken, og så havde Erik skrevet sit kontonummer ned på sin hånd, fordi vi var nødt til at finde ud af, hvor jeg kunne få de her penge. Og så kigger hun på mig og kigger på Erik Mykland, og hun kender ikke til fodbold, og kigger sådan lidt ned på os, du ved, vi er i træningstøj. Og så siger jeg, at jeg skal hæve 18.000 kroner. Har du noget kort? Nej, Erik har skrevet noget her på sin hånd. Og så kigger hun på hans hånd, og så tror hun, vi laver sjov med hende. Og så slår hun det her kontonummer ind, og så kan jeg se, hun kigger ned på skærmen. Jeg ved ikke, hvad hun ser. Jeg tror, hun ser et ret stort tal, der står på hans konto. Og så kigger hun på ham igen, og så kigger hun ned igen på den her skærm. Du ved, som om vi laver sjov med hende, ikke? Og så spørger jeg hende, er der penge på kontoen? Så siger hun, om der er penge på kontoen. Der er masser af penge. Men vi skulle bare have de der 17.000. Og så fik Erik 17.000 kroner i kontanter, og så gik vi ud af banken. Så hun var rimelig rystet. Jeg ved ikke, hvad der er stået. Der er måske stået 5-10 millioner, jeg ved det ikke. Så altså, det var Erik Mykland, ikke? Det er Danmarks svar på Michael Laudrup. Altså, står jeg i en bank og skal hæve penge. Og det interesserede ham overhovedet ikke. Altså, og det blev ved sådan her. Så det er bare en ud af mange sovehistorier. Så det var en sjov tid, virkelig. En anden, du har spillet sammen med os, det er jo en, som vi kender rigtig godt i øjeblikket her, det er jo Peter Christiansen. Ja. Og PC, som han jo kaldes rigtig, rigtig ofte, han er jo glad for mad, i hvert fald, ved vi. Og det var han jo allerede dengang. Ja. Og inde i FC København, der var noget, der hed Nougat-gruppen. Kan du ikke lige prøve at sætte, altså naturligvis ikke noget, jo. Du selv har været med i? Jo, det har jeg faktisk. Oh, okay, fair nok, jeg prøver at redde dig der. Ja. Det er faktisk noget, jeg har bragt videre i min trænerkarriere selv. Altså, vi havde noget af Nougat-gruppen. Vi blev tit varet og taget fedtprocent. Og vi var jo nogen, der var lidt, havde tendens til lidt overvægt. Og PC var lidt i førergruppen sammen med Benny Gall. Og jeg var sådan perfekt med nogle gange. Specielt i min sidste år som spiller, fordi jeg var meget skadet, og jeg kunne godt lide god mad. Det kunne PC også. Så vi blev sådan udstillet lidt og røg på den her liste her, og så blev den jo hængt op på en tavle og sådan nogle ting. Og det synes folk var rigtig sjovt. Så det driller vi hinanden stadig med. Men jeg bruger det faktisk i mit system. Så nu mobber jeg mine spillere lidt. Nu er det jo en transfer deadline aften, vi har her, og man kan sige, du har selv været udenlandsprofessionel, du har været i Cagliari i Italien. Hvordan foregik forhandlingerne dengang? For i dag har de jo, vi kan snart ikke fortælle, der er jo flere agenter end noget andet her. Hvordan foregik tingene dengang? Var det lige så professionelt, eller hvordan var det? Jeg havde ikke en decideret agent, men der kom nogle forespørgelser på mig i en periode, hvor det gik godt. Det gik sådan rimelig godt for holdet, men jeg begyndte at røre på mig og var også inde omkring noget ligalandshold. Og så kom der nogle sportsdirektører op fra nogle italienske klubber og så på mig.
Jeg fik så efterfølgende at vide, at de havde kigget på to spillere. Det var mig og Allan Nielsen. Og de startede med at tage ud og se på Allan ude i Brøndby. Han spillede ude i Brøndby, men dengang der havde han malet sit hår gul og blåt. Og når der kommer sådan en italiensk sportsdirektør og ser en spiller, der maler sit hår, så tænker han, ej, det er ikke så godt. Så i stedet for, så tog han ind og så mig, og i den periode, jeg scorede ikke så mange mål, men i den periode, der scorede jeg vist 5 kampe i træk. Jeg tror, jeg var den første, det er der ikke så mange, der ved. Jeg har faktisk utallige gange vundet væddemål på bodegaer omkring det, hvem der havde scoret de første 5 gange, og det gjorde jeg faktisk. Og lige den periode, der var den her sportsdirektør ude at se mig. Så han så en spiller, der havde et rimeligt talent, og lige pludselig scorede mål. Det var meget heldigt. Så han valgte simpelthen mig. Men, du spørger lidt om der var agenter. Det var der jo dengang. Jeg havde sådan noget hjælp lidt fra Danmark. En, der kunne italiensk, så jeg kunne få hjælp til oversættelsen. Og så fløj vi til Milano og snakkede lidt med Cagliari og præsidenten mødtes med vores ansvarlige inde i FCK, og så fandt man ud af en løsning. Nu hører vi jo meget omkring, nu er Morten Frandrup skiftet til Genoa, så jeg tror lige, vi bare siger, at det i hvert fald ikke er Europas nemmeste klub at være i. Hvordan, Christian, hvordan er forholdene i Italien? Er alt meget strømlignet at køre det, eller hvordan var det dengang? Jamen altså, den klub, jeg kom til, der var det meget organiseret. Altså, vi fik vores løn til tiden, også selvom vi ikke altid vandt vores fodboldkampe. Men jeg kan huske, jeg var dernede samtidig med nogle andre danskere, der var i nogle mindre klubber. Og dem snakkede jeg jo lidt med. Og det var jo sådan noget med, at lønnen blev holdt tilbage i 3-4 måneder. Og jeg vil sige, at når vi spillede på hjemmebane, og hvis vi tabte, så kunne jeg godt nogle gange sidde på stadion en 4-5-6 timer, uden at kunne komme ud, fordi der stod sådan 2-3.000 fans og ville kaste sten efter os og sådan nogle ting. Så er vi egentlig meget rare, kan man sige, på mange områder. Så jeg kom kørende, jeg havde fået sådan en Fiat Punto stillet til rådighed af klubben, så den tog jeg altid til kamp. Jeg havde også en fin bil ved siden af den, men det tog jeg ikke. Så det var lidt specielt, og når man havde scoret, der var en periode, hvor jeg lavede 2 mål på et tidspunkt mod Fiorentina. Det var jo en stor fest. Altså, de går meget op i målscore dernede. Så der skulle jeg ud og gå lidt på strøget, og der fik jeg jo store rabatter i alle butikker. Og det var jo rigtig sjovt, og så er jeg også oplevet det modsatte. Når vi var inde i en dårlig periode, så var jeg nødt til at gå med solbriller og kasket, når jeg skulle ud og handle og sådan noget, fordi folk begyndte at blive sådan småmodbydelige over for mig. Fordi jeg var udlænding, og det var mit ansvar. Så det er sådan, det er så meget op og ned. Jeg tror ikke, det er så slemt i dag, men det var rimelig hardcore dengang. Nu oplever jeg jo både dig oppe i Hillerød som træner, og også Jes Torup, og I er jo begge to relativt fredelige og venlige mennesker. De træner, du havde i Cagliari, var de lige så strømlignede og søde og rare, som du er? Altså, jeg nåede at have 3-4 sådan rimelig markante træner. Jeg havde Mazzone, som har været i Rom, sådan en tyk mand, som havde sindssygt temperament. Så havde jeg Ventura, som nåede at være A-landstræner og havde mange CB-hold og spillede dem op. Og så havde jeg en træner for Uruguay. Og det var noget af en oplevelse. Altså, den ene var mere bindegal end den anden. Og specielt når vi tabte, så var Lunden meget kort. Og jeg har oplevet trænere kaste med maden, fordi de synes, det ikke var godt nok, det der blev serveret til os. Jeg har oplevet trænere gå fuldstændig amok i en bus, fordi aircondition ikke virkede. Jeg har oplevet trænere stå og kaste shampoo efter nogle af os udlændinge når vi stod i badet, fordi vi ikke kunne snakke italiensk. Altså, det var noget af en udfordring. Der er meget kort vej fra succes til fiasko dernede, og den gang, der gav mig stort set altid skylden til de udlændinge, der var der. Men det var en oplevelse, og det er jo ikke sådan noget, man lige glemmer. Du er jo selv i FC København vokset op med Roy Hodgson og med Hans Bakke, og det er jo så ledt os over i vores rigtig stærke periode med Ståle Solbakken, for efter at vi nu har et nyere FC København. Så hvis nu vender os mod det, hvordan ser du det nye FC København og den nye spillestil?
Jamen, jeg synes, det er spændende. Altså, så sent som i dag, der snakkede jeg med PC, fordi jeg ville jo lige høre, om de havde lidt overskudsspillere, jeg måske kunne lege op i Hillerød. Og det synes han jo var meget sjovt. Jeg var egentlig overrasket over, at han tog telefonen. Og der sagde jeg til ham, at det er dejligt at se spillere med musklerne, og så grinte han. Jeg synes, det er fedt, man går ind og markerer sig. Det er lidt tidligt at vurdere, om de spillere, de henter, har niveau, men FCK skal være en mastodont i Norden, og det synes jeg, de viser. De begynder at vise, hvad de indeholder. Og jeg synes egentlig, det er fair nok, at man skaber nogle talenter og egentlig sender dem videre i systemet. Altså Darami og Jonas Vind, og i øvrigt Jonas Vind, kiggede jeg på, da jeg var træner i Helsingør, da han var U19-spiller. Jeg kan huske, at jeg ledte efter en boksspiller og snakkede med Diego Thur, der sagde, at vi har hørt Per Vinds søn. Jeg var ikke klar over lige, at han spillede fodbold. Han spiller på U19-holdet. Der var jeg faktisk inde og se en masse video, hvor jeg egentlig synes, at han så ok ud i forhold til relationer. Ikke så hurtigt. Og så endte han jo med at være en profil. Men fedt, at man kan udvikle de her spillere og sende dem videre. Og så få nogle nye ind. Altså, det er vigtigt, at man går ind og markerer sig, og det viser også ligesom, altså man sætter dagsordenen i øjeblikket, og det synes jeg er fedt. Og det er tydeligt at se, at PC han er kommet ind med lidt pondus, så det glæder mig meget. I øjeblikket har vi jo også det, man kan kalde lidt en ungdomsrevolution. Det er jo sådan en relativt ny ting i FC København. Er det vejen frem for os at dyrke nogle af de egne udviklede talenter? Fordi det er jo ikke noget, vi har været vant til. Vi har været vant til det, nogen ude lidt vestpå kalder en købeklub. Hvordan ser du hele den nye strategi med de unge? Altså, det er jo ikke helt nyt. Jeg synes stadigvæk, man har fået en masse profiler op undervejs. Men det er klart, at en og to kan jo ikke, afgøre kampe. Men der blæser nogle vinde i øjeblikket, der er ret positive omkring udviklingen af danske spillere. De er gode på U19 og på U17. Og det er jo ikke så kun i FCK, det er sådan. Jeg synes, det er fedt. Altså, det der med at købe en masse udlændinge og så bremse udviklingen for de unge, det skal man passe på med. Men det lander jo altid på balancen i forhold til, at førsteholdet skal have succes, og vi skal vinde hver eneste år, og vi skal i Champions League. Og det kan man ikke kun med de unge. Men jeg tror, der er mange spændende spillere på vej, og det er de også bevidste om. Så det, jeg tror, der venter en rigtig spændende fremtid i den her klub. Nu er det jo lidt sjovt, da du taler med PC i dag, så kunne jeg egentlig godt tænke os at vide, hvem var det egentlig, du gerne ville have lånt, hvis du kunne? Jamen, jeg havde nogle navne, og jeg kan jo læse mig til, at han kører ind i øst og vest i øjeblikket, og det kunne godt være, at han havde lidt i overskud. Og det var også nogle af de unge, men som han siger, at vi er så dygtige også på U19 og på U17. Og vi vil gerne gå igennem en turnering og vinde det hele. Altså sende et eller andet statement, at man spiller på ikke kun på førsteholdet, men også ned i systemet. Så jeg blev afvist af PC. men lad os kigge på det til sommer. Det kan være, at vi rykker første division. Og så er vi måske lidt mere attraktive end at placere spillere i anden division. Nu bliver der jo talt meget om den her guldkamp med FC København og Midtjylland. Jeg regner ikke med, at Brøndby er en del af den. Så hvor står du i den guldkamp? Hvad tænker du? Jeg er godt klar over, hvad hjertet siger, men hvad siger hjernen? Jamen, jeg synes egentlig, at de har holdt rimelig højt niveau. Altså problemet, udfordringen i FCK er jo, at der er så store forventninger til hele systemet, og man skal ikke. Altså, det er ikke nok bare at få de point, man skal have. Man skal også præstere, og man skal underholde publikum. Og det er svært. Men med det, der sker PT, der har jeg da indtryk af, at man går benhårdt efter at blive mestre. Og man spiller med musklerne. Og det er jo ikke kun ved salg af store talenter. Det er også at hente spillere ind og bruge mange penge på det. Så jeg kunne da godt forestille mig, at FC de rammer noget, der er ret spændende. Men det tager også tid at spille alle de her mennesker ind. Det er ikke bare lige, men det ser virkelig spændende ud. Så jeg tror, mange FCK-fans bliver stimuleret ret vildt her til foråret. Måske lige en sidste spiller, vi skulle kigge lidt på, inden at vi slipper dig fri her. En spiller, som jeg tror, vi alle sammen glæder os helt vildt til at se, det er Rooney. Du har jo, nu skulle jeg til at sige, du har spillet mod ham, det vil være lige overkill nok, men dit hold har spillet mod ham. Er det noget ekstraordinært med Rooney, eller hvordan er det? Ja, det er det. Det så man også, da han kom ind.
Men han skal også være i et miljø, hvor der er nogen, der kan tage over. Men han bliver spændende og kan godt blive det helt store ret hurtigt, hvis han finder den rigtige melodi. Jeg synes egentlig, de strategisk rigtigt prøver at beskytte ham lidt, fordi hvis man bliver ved med at snakke ham op, så ligger der et massivt pres på hans skuldre. Men det virker som om, at balancen er rigtig, og han har fået lov til at udvikle sig stille og roligt. Men jeg synes, man så nogle ting i efteråret, der gør, at han godt kunne blive det helt store salg i løbet af et år eller to, tænker jeg. Forlyden og siger i hvert fald for Rooney-lejren, at han skal spille, ellers så får vi ikke nogen forlængelse. Jeg synes faktisk, at det er sjældent, at jeg i hvert fald har mødt et menneske, der bløder hvidt og blåt. Jeg synes faktisk, vi alle sammen lige skulle rejse os op og give Christian Lønstrup en hånd. Tusind tak. Det er rigtig godt publikum. Det var ikke så lang tid før, vi har en Q&A, og så er det jer, der skal på arbejde, fordi så skal I begynde at stille spørgsmål eller komme kommentarer til panelet. Men skulle vi lige, mens vi nu har dig, Christian, høre, om der er nogen, der har et spørgsmål til Christian, så rækker man bare hånden op, og så kommer jeg ned med mikrofonen her. Og der er et spørgsmål herover til Christian Lønstrup. Hvor mange mesterskaber vinder vi de næste 10 år? Det er et godt spørgsmål. 6-7 stykker, vil jeg umiddelbart mene. Hvis vi er skarpe, så kunne vi godt vinde 8 ud af de næste 10. Men så skal vi være rigtig, rigtig skarpe. Jeg kan jo godt lide, at du siger vi, og det gjorde du faktisk også. Nu har du været med i vores podcast 2 gange, og du, når du begynder at tale om FCK, så siger du faktisk vi. Hvis der er andre, der har spørgsmål, så kan man lige tage hånden op. Der er et spørgsmål herover. Det kan godt være, at min ledning er ikke så lang, så det kan være, at du lige skal hjælpe mig med at komme lidt tættere på mig. Goddag. Hvor mange år før vi ser dig som FCK-manager? Eller cheftræner, skal jeg nok sige. Ja, det bliver tit spurgt om, man kan sige. Den ligger jo ikke så meget hos mig. Det gør det jo lidt i forhold til, hvordan jeg præsterer som træner. Men jeg følger med, og det har jeg altid gjort. Jeg har nogle gode, tætte relationer med folkene derinde, med ledelsen. Men jeg er jo ved at bygge sådan lidt min trænergerning op lidt på nogle andre områder. Og der er jo ingen tvivl om, at jeg har da nogle drømme om at blive toptræner i Danmark. Og om det bliver i FC eller en anden klub, det må tiden ligesom vise. Men det er klart, hvis man skal kigge på, hvordan man passer ind i de forskellige kasser, så tror jeg da nok, jeg vil passe meget godt ind. Og meget af det, jeg har lært i FC, har jeg jo taget med mig som træner i de klubber, jeg er i dag. Og i forhold til spillestil og system, og jeg er også tit blevet inspireret af det, der er sket i FCK. Så det er jo meget relevant spørgsmål, men jeg arbejder videre med det, hvor jeg er i mit liv nu som fodboldtræner, så må vi se, hvordan tiden den bringer ind på en eller anden måde. Men det er den største drøm i hvert fald for mig, i hvert fald i Danmark. Og hvis man har spørgsmål, så rækker man bare lige hånden op her. Jeg vil lige spørge dig, Lønstrup, inden vi tager næste spørgsmål. Ambitionerne har du. Du er i Hillerød lige nu. Ja. Hvordan går det egentlig, og hvad er ambitionerne for det arbejde, du laver i Hillerød? Jamen, jeg har været der et års tid, og jeg startede, jeg havde nogle sager i mit system, jeg ligesom fik afviklet, som satte mig lidt tilbage på trænerdelen af forskellige årsager. Og så startede jeg op i Hillerød. Jeg kan godt lide at bygge noget op fra bunden, og startede for et år siden, hvor vi var i, jeg tror vi var nummer 9 i anden division, og så blev vi top 6, vi blev nummer 4 og røg op i den landstækkende anden division. Og nu ligger der vi nummer 2. Og rimelig tæt på muligvis at rykke op til sommer. Så jeg er i gang med det, jeg egentlig gjorde i Helsingør, da vi kom på 3 år, røg vi jo for anden division i Superligaen. Så jeg kan godt lide at bygge noget op fra bunden og præge tingene, og det er jeg i gang med i øjeblikket i Hillerød. Så det er spændende. Hej Christian. Dengang du callede nogle spillere for noget matchfixing, og viste i øvrigt et utroligt højt sportslig og faglig personlig integritet. Vil du have gjort det samme i dag?
Altså, den er svær at snakke om, og den er svær at svare på. Det er klart, jeg følte, at jeg skulle reagere på en eller anden måde over for nogle ting, jeg oplevede. Og så kan man jo diskutere, om man gjorde det rigtigt. Jeg vil sige, at jeg er blevet kontaktet af rigtig mange trænere, toptrænere, der sagde, Løns, du tog en for holdet, og det skal du have respekt for. Det var ikke den letteste beslutning. Og set i bagspejlet, så kan man altid drøfte, om det blev gjort på den rigtige måde. Det var, jeg blev desværre involveret i sådan nogle ting, og det må jeg jo forholde mig lidt til. Men jeg fulgte det, jeg mente var det rigtige at gøre, og det føler jeg egentlig stadig den dag i dag var det rigtige. Mit spørgsmål går i retning. Mit spørgsmål er sådan mere generelt i forhold til vores unge talenter, som vi nu har været rigtig, rigtig glade for at kunne bruge i det her halve år. Nu har vi så købt 6-7 rigtig dygtige erfarne, eller de fleste af dem erfarne spillere. Og det er selvfølgelig vigtigt, hvis vi skal vinde det her mesterskab. Det jeg er usikker på, det er, hvordan vi forsøger, eller hvordan vi kan blive ved med at beholde motivationen og gejsten for de her unge spillere. Sådan at de ikke bare, undskyld mig, ender i Hillerød eller Helsingør på leje til sommer. Altså som udgangspunkt, hvis man skal blive rigtig god, så skal man være et godt træningsmiljø. Og hvis man skal være et godt træningsmiljø som ung spiller, så skal man have nogle forbilleder. Og det synes jeg, man har i FCK. Men det er altid en svær balancegang, når man spiller ind i FCK og er en del af ledelsen, fordi der er så store forventninger og krav til, at man skal vinde guld hver eneste år. Og det kan man ikke kun med de unge. Så balancen skal være rigtig, men man skal også give chancen til de her mennesker, og det synes jeg, vi har set de sidste mange år. Altså, de får chancen. Udfordringen er så bare, om de her unge, de griber den, fordi tiden er knap på det her niveau, og hvis man ikke præsterer, så er der sgu nogle andre, der overtager. Men balancen skal være rigtig, og nu, det er jo ikke sådan, at man kun henter profiler ind. Man fjerner jo også nogle profiler og gør plads til lidt de unge. Så jeg tror, at der er en klar strategi for PC's hoved omkring, at der skal være balance i tingene. Men man vil vinde det hele, og man vil også gøre det med de unge spillere, men det er ikke kun de unge, der kan vinde det. Man er nødt til at supplere op. Hej, Santin, var det dig, der fik ham til Hillerød, og hvordan ser du hans fremtid? Nej. Han var derinde. Santin, han er angrebstræner op hos os, og ligger og træner vores unge talenter, og planen er, at han skal kobles på mit system. Det giver meget god mening. Jeg har haft rigeligt at se til deroppe, så jeg har ikke lige haft nogle møder med ham endnu, men vi har nogle planer om, at han skal kobles ind i vores system. Det kunne være ret spændende. Hej du. Hej. Hvem ser du som næste medlem af Legends Club? Næste medlem? Det er svært. En, der har spillet, altså det er jo typisk nogen, der ikke spiller mere, ikke? Damendøje, bliver der sagt her, ja. Ja. Ståle, ja. Altså det skal være nogen, der har bidraget en masse til den her fantastiske klub. Og det synes jeg, der er mange, der har, faktisk. Hvor mange er vi? Er vi 12 nu? Er vi 12? Så der er altid plads til en eller to yderligere. Men der skal jeg nok have lidt betænkningstid for at begynde at nævne navn på den der. Tusind tak. Vi runder af med dig lige om lidt, så skal vi nok lade dig slippe. Er der nogen herovrefra, der lige har et sidste spørgsmål? Vi har Q&A til panelet lidt senere, så I kan sagtens samle spørgsmål sammen. Vi kommer lige her. Løns, jeg var jo inde og se den der Lazio-kamp der, min første kamp overhovedet nogensinde i parken, fuldstændig sindssyg. Jeg kan huske, vi sad på øvre Coca-Cola-tribune, og de havde placeret Lazio-fans nedenunder, hvilket i retrospekt var måske dumt. Der blev kastet urin og så videre. Det var rigtig spændende, men det allermest spændende var jo det, der skete på banen, og det var en fuldstændig sindssyg kamp, sindssyg stemning og en sensation. Blandt andet et straffe, der bliver trukket på dig. Kan du ikke prøve at fortælle om, hvad det betød for jer, den kamp? Fordi en ting er, at det var min første kamp, men jeg husker det også lidt som omtalt, som det var første gang FC København sådan for 11 år i nyere tid tæver nogen, der rent budgetmæssigt er langt over deres egen vægtklasse. Det var sådan noget Nesta, Crespo, Insati. Det var sådan et sindssygt hold. Kan du prøve at fortælle lidt om, hvad den kamp egentlig betød for jer? Så kan det godt være, at I gik ned
og tabte 4-1 to uger efter, men det der var kæmpestort for mig og rigtig mange FCK-fans, tror jeg. Jamen altså, det var som om vi kom på Europakortet lige pludselig, fordi der var ingen tvivl om, at i Skandinavien var vi jo godt kørende, men vi havde prøvet os lidt frem og tilbage jo i de europæiske kampe, og havde ikke rigtig fundet det rigtige sted at være, og så lige pludselig så møder man et Lazio-hold, som på det tidspunkt var et af de bedste hold i Europa. Så det var en fantastisk oplevelse, og det var som om, at man tog det næste skridt, som man hele tiden prøver i FCK, og det er en af de nedslag i FCK's historie, hvor man tænker, okay, det var det rigtige, og det var en naturlig udvikling af klubben på det tidspunkt. Man kan sige, når man spiller kampene, så er det jo ikke det, man tænker på, men sådan set fra helikopterperspektiv, så var det flot. Jeg har set den flere gange, den her kamp, og vi var ikke underlegne på nogen måder. Så lidt ærgerligt, at vi ikke gik videre sammenlagt, men det er svært at tage til Rom og vinde sådan en fodboldkamp. Nu arbejder du sammen med Kasper Larsen til daglig. Vi kender ham jo som analytiker af FC København. Hvordan er han som kollega i Hillerød? Han er frisk pust, og altid med der, hvor der sker spændende ting. Og vi er et sted, hvor vi skal rykke os som klub, og det er jo ikke kun på banen, hvor jeg er ansvarlig. Det er også, kulisserne og hvad der sker rundt omkring og på de der forskellige sider på nettet. Og der er Kasper jo ferm og er begyndt at lære vores spillere, hvordan man udtaler sig og til tingene og sådan nogle ting. Så han bliver vigtig for os i forhold til, ligesom at vi skal sælge det her Hillerød brand. Så vi glæder os. Og man kan sige, at vi har nogle ting, vi godt kan lide, ikke? Det er den her FCK-klub, og det er sgu et meget godt udgangspunkt, når vi arbejder på sagerne. Men så er der også lidt at tale om, jeg formoder, at nogle gange de lidt lange busture frem og tilbage i Danmark. Vi har haft dig med i vores podcast nogle gange, og det har været super fedt. Og en af de fedeste oplevelser var faktisk sidste gang, som var lige i begyndelsen af sæsonen, hvor det faktisk ikke så godt ud. FC København startede noget haltende, to uafgjorte, blandt andet mod Silkeborg. Og du kom egentlig ind med et ordentligt pust optimisme, så mens alle andre FCK-fans stod og råbte på den tidligere træner Ståle Solbakken, så sagde du, det skal nok gå. Folk må have en lille smule tålmodighed. Og efter du havde sagt det, så blev vi nærmest lagt ned, altså af meget, meget positive tilkendegivelser, der sagde, hvor er det dog rart på en meget, meget trist og sur mandag at få et skud Lønstrup-optimisme. Så derfor mit sidste spørgsmål til dig i dag, det er, skal det nok gå, når vi kigger på FC København i forhold til gulddysten? Kan vi gå herfra med et lille skud optimisme for dig? Jamen altså, på det tidspunkt, da jeg er med i jeres podcast, der havde de fået en dårlig start, som du nævner. Men jeg ser det lidt med nogle andre briller, fordi jeg synes, jeg så muligheder i de ting. Det er jo bare sådan, at når man vinder, så er alt jo godt, og når man taber, så bliver det hurtigt negativt. Og det, man glemte lidt, var, at Silkeborg faktisk var et fint hold. Og FCK havde fået nogle nye spillere, der lige skal spilles ind. Men jeg synes, jeg så nogle fine perspektiver, og det så man jo også efterfølgende. Jeg synes, vi er et andet sted i dag. Altså, jeg synes, vi har flere profiler, og man spiller med musklerne nu. Det er klart, at nu skal truppen sætte sig, og jeg skal have lov til at få noget arbejdsro og arbejde med de her spillere. Men jeg har da sjældent oplevet et vindue, hvor man så markant går ud og trykker på en knap og ligesom viser, hvem der bestemmer. Og det er også sådan, det skal være. Så jeg glæder mig meget til det her forår. Og PC er også bevidst om, at der er så mange fans, og der er sådan en historik i den her klub, så man er nødt til at være der, hvor man er i dag. Og det glæder mig virkelig. Jeg glæder mig virkelig til at se det udtryk, man får med så mange spændende spillere her til foråret. Men du er selv træner. Rigtig mange nye mennesker. Repræsenterer rigtig mange forskellige kulturer. Der er ikke særlig lang tid til Superliga-start. Er der en fare i, at man skifter for meget ud? Ja, både og. Jeg synes, de navne, man henter, det er jo en blanding af lidt spillere, unge spillere, som er på vej op, men det er jo også spillere, som har spillet på højt niveau, og Vavro har spillet tidligere. Så det er jo nogle spillere, man ikke skal lære så frygtelig meget. De skal ind og styre tingene og tage ansvar og være klar fra første kamp, og det synes jeg ser spændende ud. Det koster også, når man skal op og ramme en af de der høje hylder. Men det virker som om, at det er meget velovervejet, det man laver i øjeblikket.
så man ikke bare skyder rundt i blinden, og det, det får vi jo selvfølgelig at se. Men det bliver virkelig et hold med mange, mange profiler, vi kommer til at se. Og man kunne måske nok nogle gange savne lidt de der offensive profiler, vi tit snakkede om i efteråret, hvor det hele afhang af vind, ikke? Og man kan sige, al respekt for Vildtæk, men hvis vi skal op og ramme en højere klinge, så skal vi op og have lidt bedre spillere, lidt flere kreative spillere, folk, der kan afgøre kampene. Og det har man taget til efterretning på ledelsesplan, og det reagerer man virkelig godt på i øjeblikket. Så jeg kan næsten ikke forestille sig, at man kan komme bedre ud af det her vindue, end man har gjort i øjeblikket. Så stor ros. Christian Lønstrup, af hjertet tak. Tusind tak. Og hvis I gerne vil følge med i Christian Lønstrups arbejde, så lægger Oliver et link ud til den helt nye Facebook-side, der lige er kommet i dag, som repræsenterer det nye Hillerød, som vi skal være en del af her i foråret. Så skud ud til lige at gå ind og følge Christian, og måske, som I hører, Cæsar også.